Fra entréen i huset kommer man lige ind i køkkenet, hvis man går lige ud. Køkkenet er rummeligt og indeholder alt, hvad man skal bruge til at lave mad selv. Der er køleskab med indbygget fryser, så man også kan få en is. Går man til venstre i gangen, kommer man lige ind i dagligstuen, som også rummer sovesofa med plads til 2 fulde sovepladser. Fra stuen er der et fint kig ud i baghaven, som er en del af lejemålet. Fra stuens lænestole er der fin adgang til boligens tv, som rummer de fleste normale kanaler, inklusive alle de danske, der er betalingsfri, plus TV2. Den anden del af stuen er spisestuen, hvor der er god plads til 6 personer, og der er endda også et par ekstra stole, hvis man får nogle gæster i løbet af ferien. Her er der udsigt til Skovvej og det gamle sygehus, som ligger lige overfor et af Skagens allerflotteste hus. Og herfra er der så også direkte adgang ud til køkkenet. Husets badeværelse ligger lige over for trappen. Og på første sal finder man også de 2 soverum. Badeværelset er ikke kæmpestort, men rummer de funktioner, der er brug for. Det store soveværelse med 2 enkeltsenge har afhøvlet gulve og rigeligt med plads. Her kan sagtens stå en barneseng også, hvis der er behov for det. Her er udsigten fra soveværelsesvinduet. Så bliver det vist ikke mere skagensagtigt. Der er også en lille hyggeplads i soveværelset, hvis der skulle være brug for det. Det andet soverum på første sal bruges ofte af børn i familien, hvis der er sådan nogen med. Her er der blandt andet bevaret en gammel alkove, som rummer en stort set full-size enkeltseng, og ved siden af en boksmadras. Også her har vi udsigten til det flotte nabohus. Huset rummer 2 stuer en suite, som man siger. Her ser vi dagligstuen fra spisestuen. Til højre i billedet er der den dobbelte sovebriks, som rummer 2 full-size sovepladser. Vi sværger til det lokale Skagens glas, som man er velkommen til at benytte under ferien, bare man sætter det på plads igen bagefter og passer på det.